du går hjem, ikke? Så får du nogle plaster til din hofte, som skal skiftes. Og der får du så hjemmepleje. Okay, de kommer og skifter det. Sygeplejersken kommer og skifter det for dig, ikke? Okay. Så slipper du frem med at gøre det selv. Ja. Det er sygeplejersken, der skal gøre det, ikke? Jo. Ja. Med genoptræning, hvordan bliver det? Bliver det i nærheden af, hvor vi bor, eller? Ja, det er så tæt på som muligt. Ja. Okay. Og transport, det sørger I for os. Ja. Okay. Det lyder godt. Og er det sådan en gang om ugen, eller er det 2 gange om ugen, eller hvordan vil det blive? Eller får vi noget information per brev? Det er en gang om ugen. Okay. Ja. Det bliver lidt hårdt, du. Ja, det gør så Ejner, men ved du hvad? Ja, det skal jo til. Ja. Og Ejner har sørget for os, at jeg ikke skal op ad trapperne derhjemme og sådan noget her, ikke? Ja, første stykke tid. Vi reparerer sengen dernede i stueetagen. Ja, men du må bare prøve at gå så meget som muligt. Ja, det ved jeg godt, ja. Det er du blevet informeret om. Jeg skal jage lidt rundt med hende. Ja. Ja, det er godt. Ja. Er der ellers nogle andre spørgsmål, I har? Nej, vi skulle have den der visitationskonference, ikke? Ja. Og der deltager vi begge to. Ja. Så det er orden på det. Ja, og vi får brev, hvornår de kommer. Ja. Og så er det sådan, at vi skal finde, at du skal komme tilbage til kontrol. Ja. Der har vi en tid til dig til den 15. i 3. Okay. Det er om en lille måned så. Ja, det er det. Ja. Så vi sender så et brev til dig med tiden og klokken og det hele, hvorhen du skal møde, ikke? Ja. Okay. Jamen det lyder godt. Og hvis der er nogle andre spørgsmål, I kommer til at tænke på i løbet af ugen eller næste uge, så kan I altid ringe herind til os, ikke? Tak skal I have. Tak skal du have. Det er rigtig dejligt. Ja. Helt sikkert. Og mange tak for god behandling. Ja, det var så lidt. Jeg håber, du